Hej derude, og velkommen til Purple Reviews. Jeg har i dag en juicebeskrivelse til jer. Juice, ja, jeg vil kalde det en anmeldelse i dag, fordi jeg har ikke så meget en beskrivelse af den. Men jeg tror nok, at navnet på den, det siger nok alt. Det er en, jeg har fået tilsendt noget aroma fra Mads Science Lab fra Peter. Og jeg har blandet den op 15% i en 70-30. Og den har fået lov til at stå i lige over 14 dage nu. Men det er den her, drejer sig om den her. Skal vi se. Jeg bliver til at fokusere. Kom så. Nå, så gør vi det da bare anderledes. Det skal da ikke være på den måde. Sådan der. Sucker for nuts. Og det må man sige. Det er virkelig en, der har nødder i sig. Jeg har sat en fymo op. Med en dual coil og med mesh på 0,6 ohm og 38 watt. Så jeg synes, vi skal springe ud i det. Sucker for nuts. Jo. Det er helt klart en nøde kostart, sådan vil jeg kalde den. Det er i hvert fald en juice baseret på en god, solid bund af nødesmag. Det er helt vildt, og det er en god nødesmag. Jeg ved ikke, hvad der er præcis. Jeg tror, det er noget hasselnød og valnød måske, der er i, men smag, men det, den er altså god. Jeg vil sige, hvis man er til kostarts, med, hvor nogle gange ofte de er baseret på noget nødesmag i bunden, eller den i hvert fald har en snært af nød, der er den her bare en bundsolid bund af nød, nødesmag. Men også en sød kostart-agtig, derhen af i hvert fald, men den der nødesmag er meget, meget fremtrædende til sidst. Jeg vil sige, den har ændret sig meget her den sidste uge. For bare for en uge siden, så var den meget nødagtig. Meget, meget nødesmag. Den lidt mere, ja, meget kraftig nød. Men hvor den nu er gået hen og blevet lidt mere rund i det, og med en god sødme i bunden på den. Virkelig. Den kan jeg godt lide. Jeg har også sat en Kankers Optank Mini op. Det skal også sige, at jeg er jo også lidt en sucker for de der kostarts, den kan jeg godt lide. Og den der, den er det her. Det er altså godt. Kankers Optank Mini. Sat op med en ABA-del. Landet på 0,6 ohm og 22 watt. Så lad os se, hvad den siger til det. Der er ingen problemer med at følge med det her. På messen der får du mere med det samme på indhænen, den der nødesmag i ganen. Her der kommer den faktisk lidt mere på X-hænen, og så er den lidt mere sødme i bunden. Helt til sidst kommer der den bliver mere sød i det. Sagtens køres på en Kankers Optank Mini, ingen problemer. Jeg har også sat en Twisted Messes op med en dual coil af Nichrome for at give den noget punch. Give den noget hurtig varme. Og 60 watt. Den er landet på 0,25 ohm. Så vi prøver lige 60 watt og se, hvad den siger til det. Ikke så meget på indhænen, men på X-hænen, så kommer den lige hen over tungen og ganen til sidst.
60 watt kan den godt. Prøv at sætte den op på 80 watt, lad os se, hvordan det ser. Der er ingen tvivl om, at jeg vil foretrække den på mesh. Der synes jeg, at tonerne kommer mere frem, men sådan gør det jo på mesh. Men den kan altså også både gå på en kænker, og den kan altså også godt gå på en for at få noget varme. Det er ingen problemer. Der er ikke så meget på inhalen. Det er ikke sådan en kraftig kostart inhale, man får. Men til gengæld på exhalen, så kommer den stille og roligt og fylder hele munden, ganen og tungen spidsen. Det er den der nøde smag. Jeg synes personligt nøde smag har det, men nogle gange kan godt blive lidt besk i det, eller lidt hårde i det. Sådan lidt, ja, ikke, de er svære at have med at gøre. Den her, den ligger altså rigtig godt. Hold på festen. Ja, den smager godt, og den kan sagtens tåle at få noget, den kan godt tåle at få noget varme. Og man bliver overrasket over det, især på eksamen, så kommer den der kraftige nøddesmag der og fylder hele sin mund. Super godt. Nå, men som sagt, Soccer for Nuts fra Mad Science Lab, og det er en, der ved, der kommer hos One Life her om kort tid, hvis den ikke allerede er landet hos ham. Så jeg vil slutte af. Men helt klart, er man til kostart, kan man godt lide en god bund af nøddesmag, så prøv den. Det er en helt klart anbefaling fra min side af i hvert fald. Den vil jeg godt stå indenfor. Det er klart. Det er sikkert. Ja. Jeg vil slutte af. Kan I have det godt derude, og op ad dampen.